Vi starter hos Lars Tvede. Lars, kan du høre mig? Ja, det kan jeg godt. Det er fornemt, du er med os direkte fra Schweiz. Du er vores første keynote speaker, og man kan roligt sige, Lars, vi har jo lagt op til dig, at du skal starte os med de helt store spørgsmål. Du er kendt som en markant stemme, når det gælder spørgsmål omkring dansk erhvervslivs fremtid, vækstens fremtid, kunne man sige. Så lytter man til dig, man tager dine råd, man prøver at høre efter, hvis du har advarsler. Og i virkeligheden kan man sige, udover det forfatterskab, vi kender dig for, og den debatvirksomhed, som du har deltaget i, så har du sat gang i et projekt, der jo handler om i virkeligheden fremtiden. Er det ikke rigtigt? Jo, det er korrekt. Jeg har været meget, i alle de jobs, jeg har haft de sidste 30-35 år, har jeg været afhængig af at have en eller anden form for talent for at se ind i fremtiden. Og det har jo så været en del af min vej frem til der, hvor vi er nu. Så hvis man kigger på menneskehedens innovation gennem tiden, så er der noget, der har virkelig undret mig. Man kan læse om, at i stenalderen havde folk faktisk omkring 20% større hjerner, end de har i dag. Men når man så kigger på den innovation, der er skabt, så gik der ca. 300.000 år, hvor der skete lige nøjagtigt ikke en pind. Og så lige pludselig så stak det fuldstændig af. Og så har jeg tænkt, der må jo være et eller andet, som satte det i gang. Altså innovation kræver åbenbart en speciel kombination af omstændigheder. Og det er lidt ligesom, at man har en lade fuld af hø, men der er ikke nogen lighter. At det er antændeligt, men det er ikke blevet antændt. Og så hvis man kigger så lidt tættere på, og så går ind i de sidste, i stedet for 300.000 år, vi går ind i de sidste 3.000 år, så kan vi se, det her det er en kortlægning af innovation, som vi har i vores system Supertrends. Og der kan vi se, hvordan det ikke rigtig udvikler sig før omkring 1450, og så pludselig så eksploderer det. Der er altså nogen, der på en eller anden måde fik det antændt. Og det har fascineret mig meget, fordi hvis man kan gøre det i en civilisation eller i verden, så kan man også gøre det i en virksomhed og forskellige andre steder. Så hvad er det, der egentlig skete? Og det viser sig, at det skete 97% af det, frem til 1950 skete i Europa. Og det, jeg viser her, det er en animering af de europæiske grænser fra 1600, 1700, 1800-tallet osv. Og der er en cirkel i midten, og den skal I lægge mærke til, for den viser decentralt område med tusindvis af bystater. Så det var meget forskelligt fra de andre. Og nu begynder grafen at fade ud til noget andet, nemlig nogle grønne områder. Og de her grønne områder, det er det, man kalder the creative core. Og i en periode på 2750 år blev halvdelen af verdens innovation lavet der af 0,1% af verdens befolkning. Så det er jo fuldstændig fascinerende. Og så kan man så sige, hvad er det, der skal til for at skabe innovation i et samfund, virksomhed osv. Og det har jeg så skrevet noget om i mine bøger. Og for at sige det meget enkelt, så er det små enheder, sådan som der var der i middelalderen. Det er forandringsstimulanser. Det er selvfølgelig konkurrence, det giver sig selv. Det er fælles standarder, så det er let for os at handle med hinanden. Og det er effektive netværk. I dag er det jo internettet, som ligesom tager prisen for det. Så jeg har været fascineret af, kan man på en eller anden måde overvåge det her innovation i hele verden, i realtid måske endda, og prøve at lære noget af det, og bruge det selvfølgelig også til at lave prognoser for ens egen virksomhed. Og det vi har gjort i Supertrends, det er, vi har skabt en tidslinje for fremtiden, og i øvrigt også for fortiden, som går 3,3 millioner år tilbage. Og den her tidslinje, den har en hel masse prikker, og de her prikker, de illustrerer hver en innovation, der er sket eller er forventet vil ske. Og de forventelige, de bliver så lagt op af forskellige iværksættere og videnskabsfolk osv. Og der kan vi så søge på et eller andet tidsareal, og vi kan søge på en branche, og så ser vi kun de innovationer, der er relevant for sådan en branche. Og når vi kigger på det, så er der noget, jeg synes er ret interessant. Det er, vi har alle sammen hørt om Moores lov, om eksponentiel udvikling i computerchips, og vi ved vel også alle sammen, at der findes en del countdowns, eller hvad hedder det, pendants til Moores lov, såsom i biokemi, for batterier osv. Og for eksempel sådan en som Elon Musk, han kan jo kigge på en Moores lov for batterier og sige, på et eller andet tidspunkt, så bliver det så effektivt, så det bliver meningsfuldt at lave en bil med dem. Så vi kigger tit på de her lov, og så kigger på, hvad der ligger på eksperternes tidslinje, og siger, at det passer sammen. Så når vi bruger vores system, så lægger hver bruger, for eksempel jeg selv, vi lægger så ind, hvad det er, vi er interesseret i, og så kan vi så følge tidslinjen for verden. Så her har jeg telefonen, mobiltelefonen, og så kan jeg så gå hele vejen tilbage til for 3,3 millioner år siden,
og så kan jeg fare igennem 11.000 innovationer, som er sket siden der, og så kan jeg gå ind og kigge i fremtiden, og så vælger jeg et år, for eksempel 2027, og så ser jeg, hvad vores eksperter har lagt ind af forskellige innovationer der, men så kan jeg selv lægge mine forventninger ind. Og det vil sige, at vi får både crowdsourcing fra folk, der er eksperter på områderne, men også fra alle vores brugere, også om, hvad det er vigtigt for samfundet og vigtigt for virksomheden som forretningsmulighed. Og så kan vi selvfølgelig kigge på nyheder, som handler om de her ting, og det bruger vi kunstig intelligens til at suge ud af de mest læste teknologinyheder i verden. Så vi laver de her automatiske summaries, og så laver links til de faktiske nyheder. Så hvad er de store ting, vi ser, når vi kigger ind i det? Altså noget af det, vi meget ofte gør, det er, at vi tager en eller anden eller nogle brancher. Her har jeg taget cultured meat, anti-aging og green hydrogen. Det er tre super fascinerende brancher. Og når vi så kigger på sådan en branche og ser, hvad det er for nogle innovationer, der er, så er der nogle temaer, der er virkelig slående. Og for mig er et af de mest slående temaer, og i øvrigt et af de mest positive, det er det, man kalder afmaterialisering. Et tema, som egentlig startede omkring 1980 i de mest udviklede lande. Nemlig, at vi begynder at lave og kunne få mere velstand med mindre brug af ressourcer, og i øvrigt også mindre brug af plads. Det sidste med mindre brug af plads, det kan jeg illustrere med den her graf, for den viser det globale landbrugsareal hele vejen fra 1700 og så frem til i dag. Og det var trist, at landbrugsarealerne steg, og for eksempel at de steg 30% fra 1900 til 1980, for så ødelagde vi jo fri natur, og det gik ud over økologien. Men fra 1980 og frem til i dag, der har de været næsten uændret, og det hænger så sammen med, at selvom verdensbefolkningen er blevet fordoblet, så er det globale landbrugsareal blevet halveret. Det vil sige, at vi har formået at ernære langt flere mennesker, også langt bedre, med et uændret landbrugsareal. Og det her, det kommer til at vende. Vi er ved at være ved et vendepunkt. Så hvis alt landbrug var lige så effektivt som det danske, så kunne vi yderligere reducere verdens landbrugsarealer med 80%. Men der er nogle nye teknologier, som ligger på supertrans-timelinen, som er på vej, som er helt radikale. Og hvis de bliver implementeret, for eksempel i USA, hvis USA's landbrug bliver, eller fødevareproduktion fuldstændig tog de her nye teknologier til sig, så ville de frigøre det, der svarer til 6 gange Tysklands areal. Så jeg har plottet 6 gange Tysklands areal ind på det her kort over USA. Så det er jo en kombination af genetisk manipulation og alt muligt andet. Men ikke mindst er det det, der hedder vertical farming, som overhovedet ikke gav økonomisk mening i starten. Men der findes en Hyde's Law for LED-lys, som har gjort, at det begynder at blive økonomisk interessant. En anden en, det er cultured meat, som er lige ved at bryde igennem nu. Man har lige i Singapore for faktisk få dage siden givet tilladelse til, at man kan servere det her i restauranter osv. Så cultured meat, det er kødceller, som vokser i ståltanke. Og det er en ekstremt kompakt måde til at producere faktisk rigtig kød. Der er også andre brancher, hvor tingene bliver mere kompakte. Så vi ved, at solpaneler fylder jo rigtig meget, når man laver sådan en solpark. Men hvis man bygningsintegrerer dem, så fylder de jo ikke så meget, og det er man i fuld gang med at gøre. Så er der nogle eksotiske teknologier. Jeg har altid været meget begejstret for thorium, som er en alternativ form for atomkraft. Thoriumreaktorer er relativt meget ufarlige og kan bygges helt ned på størrelse med en campingvogn eller mindre. Og den der thoriumkugle, vi ser en holde i hånden her, det vil være nok til at forsyne en moderne borger i OECD med al energi til alle formål hele sit liv. Og det er jo fuldstændig fascinerende, og det er især fuldstændig kompakt. Men der findes endnu mere spændende teknologier på vej. Så her er en dame i et badekar. Når inden hun skyller badevandet ud, så skulle hun måske reflektere over det tunge vand, det deuterium, som er i det her badekar. Fordi, som Egon Olsen siger, vi skal bare bruge noget deuterium og noget sejlgarn og så lidt tritium. Så ud over det deuterium, der er i et badekar med postevand, så skal hun bruge
To lithium-batterier fra sådan en notebook, som jeg selv bruger til at lave den her præsentation. Det kan omdannes til tritium, og så kan man lave kernefusion. Og så ved jeg godt, der er mange, der siger, jamen det virker jo bare ikke. Men hvis man kigger på det, så er der faktisk omkring 60 forskellige eksperimentelle kernefusionsreaktorer i gang i verden, og mange af dem melder om store fremskridt hele tiden. Og der er interessant nok en slags Moores lov, som gælder for kernefusion. Nu har jeg kigget på, hvad der står på vores timeline for kernefusion, og der står faktisk, at der er nogen, der forventer, at vi får sustainable nuclear fusion i 2025. Og det passer godt med den Moores lov, som er for kernefusion, som har været gældende lige siden 70'erne, nemlig at det, man kalder triple product, som er tryk gang, temperatur gang tid, bliver fordoblet hver 22. måned. Så det er et eksempel på fuldstændig radikale, ekstremt komprimerede teknologier, som er på vej, som et kavaleri, som kan redde os fra nogle af de udfordringer, vi har. Og det bringer mig så til en helt overordnet konklusion, det er, at både ressourcer og innovation ikke er en spand, vi er ved at tømme. Begge dele er konsekvenserne af en eksponentiel proces, en kreativ proces, hvor hver gang vi har opfundet noget nyt, så har vi flere ting, vi kan kombinere på nye måder. Og det vil sige, at det, der er muligt at opfinde nye ting, vokser hele tiden eksponentielt. Og det giver velstand. Og her har jeg så plottet, jeg har lavet en lige graf, som illustrerer vækstkurve, hvor USA's BNP per capita vokser 2% om året fra 1870 frem til i dag. Så hvad har det rent faktisk gjort? Så plotter vi ind her, og så kan vi se, at jo, der har været depressioner, og der har været vilde højkonjunkturer osv., men det følger stregen, og tager vi hele kloden som helhed, så ligger den her vækstrate per indbygger på lige under 2%. Som er rentes rente, så kan vi godt gå ud fra, at den gennemsnitlige borger på kloden bliver ca. 20% rigere per årti. Og det vil sige, at vi skal, selvom vi hører om alle mulige forfærdeligheder fra medier osv., så skal vi kommercielt og også i indretning af samfundet forbereder os på en rigere verden. Selvfølgelig ikke for alle lande, der er undtagelse, men gennemsnitlig en rigere verden. Og så kan man sige, hvor skal det komme fra? Jamen, det er jo teknologi. Det er hele tiden teknologi. Og jeg vil bare give et eksempel her. Så min notebook-computer, jeg sidder med her, den har fire kerner. Fire. Og man ser bare, at et amerikansk firma, de har lavet en chip, som har 850.000 kerner, som sidder inde i en computer, som faktisk er en desktop-computer. Man kan have den under sit skrivebord også. Og de her 850 kerner, de er optimeret til at køre kunstig intelligens. Og det vil sige, at det sker med fuldstændig forrygende hastighed. Og kunstig intelligens bliver mere effektiv, når man sætter hastigheden op. Og på et tidspunkt, så bliver det hyperintelligens. Det vil sige, at de kan noget, hvor vi overhovedet ikke kan følge med selv. Og specielt, hvis vi kombinerer det med big data, som folk gør i dag, og hvis vi indsamler informationer fra alle mulige tekniske devices via Internet of Things. Men der kommer noget helt vildt jo ind i det her spil, og det er kvantecomputing, som for alvor er begyndt at fungere. Så med kvantecomputing, så er der nogle af de her processer, som kan blive op til en million gange hurtigere. Og så er vi ude i et scenarie, hvor der kan ske rigtig interessante ting. Og en af dem, jeg selv er mest fascineret af, det er det, man kalder automatisk hypotesegenerering. Nemlig at computere så at sige tænker selv, og selv finder på ting, som er værd at undersøge. Finder ud af, jamen vi skal prøve at lave den her medicin, eller den her model, eller sådan noget, fungere. Og der er det interessant at kigge på et Accentures studie, som blev lavet i 2017, nemlig de tog en standard nationaløkonomisk simuleringsmodel, og så fik de sådan nogle prognoser for vækstret i en række lande, som var sådan mellem 1-3%. Men så havde de lavet nogle sektoranalyser, hvor de kun kiggede på konsekvenserne af kunstig intelligens. Og de analyser viste meget høje vækstrater. Så tog de vækstrater og satte dem ind i den standard nationaløkonomisk model, og så fik de noget helt andet. Så fik de vækstrater for det næste 15 år cirka, eller længere, som lå helt op fra over 5% i Singapore til om knap 3% i Frankrig. Så væsentligt højere vækst. Så det kan godt være, at kunstig intelligens kommer til at booste vores strukturelle vækst i en pæn periode.
Tilbage til Supertrans. Noget andet, vi så gør, det er, at vi bruger en masse computere, som man siger, scraper internettet, men også er forbundet med en lang række systematiske databaser. Så vi kigger på, hvad der sker, når folk snakker om ny teknologi, når de køber. Vi kigger på de ord, de bruger. Vi kigger på landkort over, hvor snakker folk om hvad. Vi laver aggregerede indices over, hvilken attention der er. Vi kigger på over 1 million vækst-startup virksomheder, kigger på, hvem der får penge, altså hvor flyder smart money hen, og så videre. Og det giver os en hel masse specielle oplevelser, oftest nogen, hvor man kommer til at grine. For eksempel var der en historie sidste uge om accidental environmentalists. Det er folk i sydstaterne, hillbillies, som køber hummers, som har elmotorer med 1000 hestekræfter. Og når man skal sælge de her hummers, så må man ikke fortælle dem, at de redder verden, fordi de kan ikke lide miljøaktivister, nogen af dem. Så sådan nogle ting finder vi. Men vi finder også mere systemiske fænomener. Og et af dem, det er det, man kalder granularisering. Og det er, at tingene bliver opdelt i mindre enheder. Vi kan alle sammen huske i gamle dage, når man købte en LP, eller når man skulle købe musik, så købte man en LP, og måske var der kun 1 eller 2 numre. Så kom iTunes, så kunne man købe 1 sang ad gangen, det var bedre. Så kom Spotify, så kunne man købe en stream. Og det næste naturlige, det ville være, at jeg selv kunne fjerne trommeslageren og spille på tromme i stedet for, eller indsætte et andet instrument i en sang, der ikke er. Noget andet er, at objekterne, alle de her mange objekter, det ligger meget ofte i skyer. Der er en IT-cloud, den kender vi, men så er der jo også en human cloud af freelancers, som vokser hele tiden. Og undersøgelser viser, at folk gennemsnitligt foretrækker at være i en cloud frem for en arbejdsplads. Og så er der the cloud of things, det er alt det der, der er forbundet med internet of things. Så noget andet, der sker, det er, at vi er vant til sådan en kassetænkning, hvor vi segmenterer markedet i store grupper. Men i dag ser vi mere og mere segment of one, det vil sige, at der er en eneste person, som får tilpasset en service til sig selv. Nu har jeg min datter, hun køber mysli på My Mysli, og hun får selv blandet sin mysli helt individuelt. Det er bare et eksempel. Så er der også en overgang fra ad hoc til altså service, som jo netop Spotify er et eksempel på. Så når vi tænker i management, både ledelse af samfund og ledelse af virksomheder, så er vi altså på vej ind i en verden, og det er jo været et stykke tid, hvor kassetænkning bliver mere og mere problematisk, fordi tingene bliver mere og mere flydende. Og det vil sige, at jeg synes, at den her illustration her viser det meget godt. En hel masse små prikker, som kunne være enkelte individer, som hver for sig er et market of one, som flyder afsted og hele tiden har ændret behov. Det har vi også i samfundet med folk, som ikke nogen fast pensionsalder, de har ikke måske noget fast arbejdstid, det er ikke noget fast arbejdssted. De har skiftende smag, skiftende produkter og det hele. Og til det, der skal vi udvikle nye strategier. Og i Supertrans har vi så brugt 2 år på at lave et strategispil, som er integreret med vores teknologiforudsigelser. Men vi er meget fascineret af at bruge blandt andet nogle tanker, som Laloux har udviklet, som er en beskrivelse af nogle forskellige fundamentale organisationsformer. Den impulsive, som er en mafia, det er faktisk også typisk et startup. Så har vi den konforme, som mere er det, man bruger i det offentlige. Så har man den målrettede, som er den traditionelle private med KPIs osv. Så har vi den pluralistiske, som er de hippie-agtige virksomheder. Og så har vi den, han selv er mest fascineret af, som jeg også er mest fascineret af. Det er den evolutionære. Og det er, hvor man decentraliserer rigtig meget. Og så vil jeg så gå tilbage til, hvor jeg startede alt det her, nemlig ved at vise lidt fra kortene over Europa. For det var jo netop helt decentralt i cirka 500 år i sin kerne. Og det var i det her decentrale område, at cirka halvdelen af al verdens innovation skete over en lang periode. Så det viser jo nok, at Laloux har fat i noget. Så det sidste, jeg vil sige, det er, at vi forbereder på at lave innovations-TV, og der vil både selvfølgelig snakke om de her specifikke teknologier, som er under udvikling, men vi vil også snakke rigtig meget om de ledelsesmæssige udfordringer, det bringer. Tak for ordet. Lars, tusind tak for det. Jeg har et spørgsmål til dig, eller 2. Jeg ved også, at vores brugere har spørgsmål. Ja, vi har modtaget det første allerede. Det er det. Men jeg har også et spørgsmål til brugerne. Så nu er det første gang, mine damer og herrer, I skal være med, hvor I sidder. I får det første spørgsmål her. Og det er ganske apropos faktisk, Lars, det som du også venter til sidst her. Mit spørgsmål, og det er mig, der sætter det til vores brugere i dag, det lyder sådan her. Hvis du fik foræret aktier i en af disse virksomheder, hvilken vil du så vælge? Vil du vælge Amazon, Apple, Facebook, Google, altså Alphabet, eller Tesla? Det er svarmulighed nummer 1, 2, 3, 4 og 5. I skal gå ind og stemme nu, og så er det ligesom i Grand Prix'et her, eller X-Factor, mens vi venter på resultatet, så snakker vi videre. Lars, hvis du skulle vælge mellem de 5, hvad valgte du så? Apple. Hvorfor?
Fordi Apple er et luksusfirma og luksusvirksomhed, og de andre, de har, altså jeg vil sige, Tesla vil jeg absolut ikke vælge, men de andre, de har, om end det ikke, er det ikke så særligt troende ud, men de har risiko for at blive overgivet på en eller anden måde teknologisk. Men lige nøjagtigt luksusbrands har en betydelig tendens til at overleve gennem enormt lang tid. Så det er den, jeg vil føle mig mest tryg ved. Mens vi venter på resultatet fra vores brugere, I har et minut eller sådan noget til at få klikket jeres svar ind, så lad mig prøve at spørge dig, Lars, når du siger før, at du viser os Europakortet, og du siger, at det, der skabte innovationen her, det var bystater, de var små, de var decentrale, der var en høj grad af konkurrence. Hvor er det henne nu? Fordi når du ser, nu nævner du selv Apple, du vælger selv Apple, når man ser på Silicon Valley, når man ser på USA, så er der jo nogen, der vil sige, at historien om de sidste 20 år, det er historien om det omvendte, det er, de større vinder, og de større vinder større næste gang. Det er historien om det sidste år, at de store bliver endnu større. Hvor er det decentrale aspekt i det, vi ser omkring de amerikanske tech-giganter nu? Ja, altså den sammenligning, den bliver jo noget forstyrret af et ekstremt stærkt fænomen, som hedder netværkseffekter. Så derfor, man kan godt have en virksomhed, som i virkeligheden er dårligt ledet, og nu siger jeg ikke, at nogen af dem er dårligt ledet, tror jeg ikke, jeg. Men som får sat i gang i en netværkseffekt, som giver den en meget stærk vejefordel. Men jeg vil bare sige, at mange af de her store tech-virksomheder, i øvrigt også Spotify, som jeg nævnte, er ekstremt gode til at forfølge Lalu's organiske modeller. Spotify for eksempel har opdelt deres teams i ganske små enheder. De har endda designet nogle rum specielt til de her små teams, og de har sådan en ekstremt decentral release schedule, hvor hver enhed kan release noget som usynligt, bare for at se, om det skader noget til en lille del af deres brugere. Du siger, Amazon er også virkelig gode til at decentralisere, og det er jo det, man kan. Sådan en organisation som Burtzorg i Holland, som har 16.000 hjemmeplejer, er totalt decentraliseret og super succesrig. Så du siger, man genskaber det virkelig internt. Lad os se, om vores tilhører er enige med dig. Vi stillede jo altså spørgsmålet, hvis du fik foræret aktier, hvem ville du vælge? Og ja, 33,6% har valgt Apple, skarpt forfulgt af Amazon og Google, altså Alphabet, og så kommer Facebook på en sidste plads. Tesla ligger en lille bitte smule højere end det. Lars, lad mig spørge dig her. Nu kan man sige, at hele dit projekt og det, I har sat op her, det er jo et forsøg på at samle viden og forudse fremtiden ud for det. Der er nogen, der vil sige, at lektien af det sidste år, lektien af corona her, det skal jo dybest set være at sige, at hvis der er én ting, vi ved nu, så er det, at vi ikke kan forudse i fremtiden. Så er det, det kommer til at ske alt sammen på en anden måde, end vi tror. Hvad vil du sige til det? Ja, så vil jeg henvise til den graf, jeg viste om den amerikanske økonomi, og så sige, at der er en underliggende maskine, som skaber vækst og velstand, og det er de der cirka 2% om året. Og den er jo, altså hvis vi erindrer den graf, det er forbløffende forudsigeligt, og det er den, vi skal forstå. Det er en anden type analyser, man skal bruge til at forstå naturkatastrofer, som det her vel var, eller til at forstå politiske ting og konjunkturcykler. Og for eksempel finansfolk er jo meget fokuseret på konjunktur og pengepolitik og så videre, men de har ikke de redskaber, der skal til for virkelig at forstå innovation, og det er det, der fascinerer mig så meget at lave det. Alright, Lars, vi har et spørgsmål her. Tore Jensen skriver følgende. For 20 år siden var der ingen, der tænkte, at de top 20 største virksomheder i verden ville skifte fuldstændig. Hvor sikker tror du er det, at vi kan forudse mulighederne bare 10 år frem? Når du siger før, du tøvede ikke, jeg spurgte dig, hvem vil du vælge aktier i? Du svarede Apple, i hvert fald ikke Tesla. Hvor sikker er du på det? Det er jo sådan, at man i forretningslivet og også i finanslivet skal træffe nogle beslutninger, så man gør det jo på basis af den information, man har på et givet tidspunkt. Ja. Det jeg synes, man kan se med ret stor sikkerhed, det er, hvilke teknologier, der vil slå igennem. Det, der er lidt sværere at se, det er, hvilke applikationer, der bliver bygget oven på de her teknologier. Og det, der er allersværeste, er at se, hvem er det, der løber med det. Ligger der i det, du siger før, når du taler om betydning af konkurrence og små enheder, du siger i virkeligheden, nogle af de store virksomheder nu, som du ser det, de opererer decentralt, de ser centralistisk ud, men indeni, der er de organiseret på en anden måde. Betyder det, Lars, at hvis vi ser på den udvikling, vi har igennem de store tech-virksomheder de sidste 10 år eller 20 år, det kommer ikke til at holde? Altså kommer vi til at se i forhold til alt, hvad vi diskuterer i dag med digitaliseringen, at det bliver 20 nye eller 30 nye eller 40 nye, altså en eksplosion af brands og navne, som vi ikke kan forestille os i det?
Det tror jeg bestemt, vi vil se, men jeg tror, at nogle af de store succesrige virksomheder vil være i stand til at klare sig igennem det. Husk lige, hvor gammel Microsoft er. Ja. Og det er, Microsoft har faktisk en meget, meget stærk netværkseffekt på grund af alle de forskellige elementer, som hænger sammen i deres økosystem. Så dem, der har det, vil være i stand til at fortsætte meget stærkt, vil jeg mene. Sidste spørgsmål her. Når du ser nu, ser du danske erhvervsledere, der ser med i dag, og som sidder og har den her overvejelse, og der er mange af dem, der har oplevet det sidste år, at deres planer er blevet ødelagt, de oplever også den her udenlandske konkurrence. Den står lige foran døren nu, fordi den er virtuel, og vi befinder os i det her virtuelle rum. Når du sidder og ser på Danmark, jeg har sagt både indenfra og udefra, hvad ser du så? Hvad er det for nogle potentialer og nogle styrker, som Danmark har i forhold til de dagsordner, vi diskuterer i dag? Altså, nu har jeg prøvet at lave forretning i rigtig mange steder, og det første, jeg vil nævne, det er måske noget, der vil overraske dig, det er arbejdsmarkedsreglerne i Danmark, hvor det er let at hyre og fyre. Og det kan man måske tage for givet. Sådan er det også her i Schweiz, hvor jeg er, og nogle få andre lande. Men det er kæmpe hemsko i en masse andre lande. Når jeg så kigger på, hvad der ellers er teknologisk, er Danmark jo ikke. For det første, at danskere er meget entreprenante, blandt andet fordi de ikke er så autoritetstro, men for det andet, så er der nogle virkelig stærke teknologier, blandt andet i robotter, men måske især i biotech. Mm. Og der er masser at bygge på der. Alright. Er du optimistisk, når det gælder også Danmarks position? Du beskriver en fremtid, som bliver altså bedre og bedre. Det er det, du beskriver. Er du optimistisk for, at Danmark kan ligge på skalaerne, hvor vi ligger i toppen af BNP-skalaerne stadigvæk? Altså, Danmark synker jo langsomt ned af BNP per indbyggerskalaerne i tiden. Og hvis jeg skal sige det sådan i én sætning, så er jeg ikke i tvivl om Danmarks evne til at fortsætte med at være et suverænt succesrigt samfund rigtig lang tid. Jeg er noget i tvivl om viljen. Alright, det bliver det sidste ord. Lars Tvede, tusind tak for det.